for fuld fart ned her. Ui! Ja, en gang til. Ui! Så kan jeg ikke mere. Nej. Du kan se den, når du krydser. Ja. Øjeblik. Ja, nemlig. Så bare træk vundet ud igen. Øjeblik. Øjeblik. Hvorfor siger du øjeblik? Øjeblik. Øjeblik. Det sagde du. Hvorfor siger du? Ja, øjeblik. Ja, hvorfor sagde du det? Hvorfor så jeg øjeblik? Øjeblik. Hvorfor så jeg øjeblik? Det ved jeg ikke, Felix. Det kom bare lige ud. Se, hun er der. Ja, det er sådan, så regnen kan løbe igennem. Og hvem er det, der kommer nu, Gudsen? Felix. Felix. En, to, på fuld fart, tre, og så flyve. Ja. Ja. Ui. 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 Og ui. Hej, Pia. Nu kan jeg ikke mere. Det kan. Nu kan jeg ikke mere. Nej, nu er jeg blevet træt. Ej.